Det er ikke så lang tid siden, at vores kære statsminister, Mette Frederiksen, hun øh, tog på en lille flyver landede i Indien. Hun postede flere billeder med det, som virkelig tog fart derhjemme. Det er et billede af Mette Frederiksen, som kigger to søde indiske skolepiger i øjnene. De kigger tilbage på hende. De smiler. Alt det dejligt. Til Mette Frederiksens øh, Instagram-post, der kommenterede hendes partikollega Ida Augen en, en, noget øh, radikal påstand. Hun skrev, Mette, den måde, de kigger på dig, som om de tænker, nu tror jeg også på, at jeg også kan blive premierminister en dag. Indien har haft kvindelige premierminister før os. Det er sådan lidt kolonistemningsagtigt. Siger, prøv at høre, de her kvinder i Indien, de aner ikke, de kan blive premierminister. Ja. Men heldigvis kommer vores frelse, ned og fortæller dem, at, prøv at, høre, at kvinder de har faktisk også en karriere i politik. Alle har snakket om det. Der er ingen, der har spurgt, hvad tænker pigerne egentlig? Lige om lidt, så ringer vi til de to piger, og vi har et spørgsmål skrevet ned på vores blog. Now we can, for the first time on Danish radio, say hello to you, Tina Singh. Hi, Namaste. Namaste, Tina. Namaste, Tina. We actually have one simple question for you. What did you think when you looked at our prime minister? Actually, I was feeling so good. Like when I interacted to her, I feel so good. That's wonderful, That's yeah, Tina. That's wonderful, Tina. So you didn't think that you could be uh, prime minister. You already knew that. Knew that, right? Yeah. Yeah. Okay. That's amazing. Namaste, Tina. Namaste. And, it's second opinion. Now we can say hi to you, Anamika Nandi from New Delhi. Namaste. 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 So we have one question for you. Did you think when you looked her deep in her eyes that you could be one day Prime Minister? Um speaking honestly Uh, I would like to show that in our country, we have seen women as president. So, Anamika, you already knew that you have a lot of uh, female role models uh, around you. Yes. That's yes. so nice to hear. Namaste. Thank you, sir. Namaste. Og så må vi bare lyde et kæmpe opfordring til i dag. Og måske alle andre politikere, der lytter med. Ja. Tænk lige to gange, ind I skriver på sociale medier. Vi kommer efter jer. Vi holder øje med jer. Og vi vil fange jer. Det, man hører, er man selv. P3.